Lars, så blev det første dag her på træningslejen her i Belek i Tyrkiet. Hvad kommer programmet til at byde på hernede? Jamen, det blev et eller andet sted normal træning. Altså, vi forbereder os jo på det her spændende forår, og det bliver fokus på, hvordan vi gerne selv vil spille, både defensivt og offensivt, og så selvfølgelig tre kampe, som selvfølgelig også spiller en stor rolle her på træningslejren. Hvilken betydning har det for træningen, at det er på græs hernede og rimelig gode baneforhold? Jamen altså, det er jo noget helt andet. Altså, det er jo dejligt at komme på græs igen. Nu har vi været på kunstgræs og i frostgrader oftest. Så er det skønt at komme ned i varme temperaturer på en rigtig, rigtig god bane her. Så det er selvfølgelig det er lækkert. Og det er jo også på græs, vi skal spille vores kampe i foråret. Så det er jo også en del af forberedelsen til foråret. Hvilke fokus kommer træningen og kampene til at have hernede? Jamen altså, vi vil jo udnytte det, at vi har så gode forhold. Det er klart, og derfor vil vi være en del på græs og på bane, også i træningsøje med. Kig lidt på forskellige opspilsting, kig på forskellige defensive ting, hvad vi kan udvikle, hvad vi skal have gentaget. Og så må man sige, altså selvfølgelig spiller kampen en rolle. Vi kommer til at bytte lidt formationer, eller især opstillinger, især i de to første kampe. Og vi vil jo ikke koncentrere os 100% om kampen, men selvfølgelig spiller det en rolle, at vi vil forsøge at være så frisk som muligt, men vi sætter ikke, vi aflyser ikke træninger på grund af de her kampe her. Nu er der også tre unge spillere med. Hvad forventer du af dem hernede på træningslejren? Altså nummer et er det jo fordi, at vi har nogle spillere, der skal op også til sommer, og det er dejligt at se dem deltage i træningen. Det er ikke så ofte, vi har mulighed for det, og de har også gjort sig fortjent til det via gode indsatser derhjemme på vores U19-hold. Og de skal gå ind og give den fuld skrald. Gør det, de normalt gør ved U19, så er det ikke helt dårligt. Jakob, det er ikke længe siden, du var afsted med U21-landsholdet og var på træningslejr her i Belek. Hvordan er det at være tilbage her i Tyrkiet? Jamen, det er jo lige før, jeg vil sige, at det er vores andet hjem nu. Det er ikke så længe siden sidst, vi var hernede, og vejret og forholdene er jo stadig fantastisk hernede, så det er dejligt at være tilbage. Ja, hvordan var banen at spille på i dag? Den ser ud til at være ret god derinde. Jamen, den er super. Den er rigtig kort og hurtig. Så lige venstre til bolden, den måske hopper lidt mere, end den har gjort på kunstgræsset derhjemme, men altså, vi kan ikke beklage os over forholdene hernede. Det er super. Hvad forventer du, den her træningslejr her? Jamen, jeg forventer, at vi får finpudset nogle taktiske ting frem mod turneringen. Også vender os til at spille på græs igen og have nogle flere tekniske træninger og lige få lagt det sidste fysiske på, så vi er helt klar til sæsonstarten. Nu er der jo rygter om, at det skulle være med halvdårligt vejr hernede i Belek. Hvad synes du om vejret her i dag? Ja, men indtil videre, så kan vi jo ikke klage. Solen den står her og skinner mig lige ind i hovedet, og vi kan træne i shorts og t-shirts, så det er jo fantastisk. Helt fantastisk.